Halløj, halløj. Vi har en træning, som er bygget op på den måde, at jeg laver 12 minutter med 12 forskellige øvelser, bygget op 10-50. Så stopper jeg videoen, og så laver jeg en video mere, så det bliver 2 gange 12 minutter. I kan vælge, hvis I kun har 12 minutter, så bare nøjes med at køre den ene runde. I giver den jo selvfølgelig maks gas, om det så er 1 eller 2 runder, det styrer I selv. Den er bygget op således, at det er 10-50, så I har 10 sekunders pause imellem hver. I skal ikke bruge noget udstyr. Jeg bruger dog en lille håndvægt på 5 kg i en curtsy lunge. Der kan I vælge bare at lave den uden håndvægt. Det er jo helt fint. Udover det, så skal I bruge en måtte, eller et eller andet i hvert fald, til, når I skal ligge på gulvet. Og så bruger jeg et tippetov i den sidste, hvor man kan lave noget andet. High knees, jumping jacks, whatever. I laver bare det, I synes, I vil. Jeg laver high knees med min tippetov. Det var det. Jeg sætter tiden i gang, og den første er high knees uden tippetov. Og jeg optager med min iPad, så jeg ved ikke, hvor god kvalitet det bliver. Men nu ser vi. Og I husker selvfølgelig, når I laver high knees, at I får de der knæ op, og at I spænder i maven. Der er 8 sekunder tilbage. Frogger to stand. Det vil sige, I kommer ned her. Så strækker I så næsten ben, kører op. Næsten stræk benene, så I får det her stræk bag på baglårene. Kom op. Ned her. Bøj. Stræk her. Kick. Og der tager jeg lige min lille håndvægt med. Prøv så vidt muligt, at I ikke skal have foden ned her og støtte, men at I kan køre lige tilbage, ligesom jeg gør der. That's a no-go. Det er andet ben. Sørg for her, at hofte og skuldre er i lige linje. Hmm.
sekunder. Table kick and lift. I kan vælge at bruge et noget hold i, hvis I synes, at det bliver for. Og så løfter I. Sparker. Løfter. Og løfter. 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 Løft. Jeg har ikke det ben, jeg står på helt stramt. Jeg har det en lille smule. Synes jeg. Kan også vælge. Lige nede. Man kan godt have lidt tendens til at søge op, når man bliver træt. Og pas på, når I drejer, at jeres knæ ikke søger indad. Så skal I have en lige op, og der vælger I selvfølgelig, om I vil køre med, om I vil bare op og sidde her og ned igen, eller om I vil køre med strakt. Når I kommer ned her, sørg for, at jeres, skulderblad ikke rører ved gulvet, og jeres lænd bliver i gulvet. Så skal I lave en walk back push-up. Det vil sige, I kommer op her, så går I frem her, laver en push-up, og så kan I vælge, om I vil bare stoppe her, eller om I vil op, have en længere pause. Og I kan også vælge, om I vil køre en triceps push-up, eller om I vil køre en almindelig push-up. Det var en triceps push-up. Så kan I gå ud her og lave en almindelig. Når I kommer tilbage her, sørg for, at I kommer op og stå, så I ikke har vægt på armene.
sådan en slags hip thrust, som I kender. Men den her gang, der laver I den sådan lidt over i en, også en swing, eller hvad man kan sige. Så det I gør, det er, at I kommer tilbage, så I har bagdelen helt ned mellem armene, og så kører I op. Så I kører ind her, samtidig med, at I laver en hip thrust. Før, når vi laver, eller normalt, når vi laver hip thrust, så ser den sådan her ud. Men I skal herind hver gang. Og I skal jo også lige have til den anden side. Sørg for også, når I kommer op her, at I presser bagdelen opad. I skal ikke fremad, men I skal opad og tilbage. Altså når I kører den her tilbage, så går den også sindssygt meget i triceps. Så hvis ikke I kan mærke det der, så prøv at trække bagdelen længere tilbage. Ind under der. Der er 6 sekunder tilbage. Det var ønsketænkning. Det var 12 minutter. Jeg slukker den her video. Og så laver jeg en video mere. Og så håber jeg, at jeg kan lægge den på min hjemmeside. Og på YouTube. Og så går tingene jo noget nemmere, når videoen ikke er så lang. Så vi ses om lidt, hvis I er med. Og hvis ikke, og I synes 12 minutter var fint, så tak for i dag.